Hej, jeg ville gerne dele mine erfaringer med at undervise i musik i disse coronatider. Og jeg har fået opgaven at undervise 2 4. klasser og en 5. og en 6. klasse i musik på den skole, hvor jeg arbejder her. Og vi bruger Microsoft Teams som den platform, hvor eleverne mødes, og vi gennemfører undervisningen. Så da vi skulle i gang her med et nyt skema, vi har lagt i sidste uge med at tilrettelægge undervisningen, så havde vi valgt at inddrage musik som et fag. Og der tænkte jeg, hvordan kan vi gøre, for at det her skal give mening for eleverne? Og noget af det, som er rigtig vigtigt for mig at se, det er, at eleverne kan samarbejde omkring at løse nogle opgaver. Og jeg har prøvet at søge på, hvad der fandtes af muligheder for, at eleverne kunne samarbejde online, løse nogle opgaver og lære noget musik. Og der har jeg ikke fundet noget, som giver mening. I matematik har jeg fundet en del forskellige platforme, hvor eleverne kan samarbejde, de kan løse opgaver, det kan være spilbaseret osv. osv. Matematikfæsser er et eksempel. Desværre er der eventyrligt mange brugere på matematikfæsser, og det er slet ikke gearet til at håndtere alt det, den trafik. Så har jeg fundet en platform, der hedder Arcademics, ligesom Arcade og Academics blandet sammen, og det er nogle små matematikspil. Og det er rigtig fint, fordi man kan følge med i, hvad eleverne laver. De kan spille med hinanden. Den eneste ting er bare, at de altid er modstandere af hinanden. De har hinandens modstandere i spillet. Og derfor så er der ikke så meget samarbejde, det er mere rendyrket konkurrence. Så jeg tænkte, hvordan kan vi få eleverne til at samarbejde? Og det, som jeg har gjort i det seneste halvår, det er at udvikle på en app, som jeg har kaldt Rytme-app, og som jeg bruger i undervisningen. Når jeg nu fortæller det her, så vil jeg fortælle først og fremmest, hvordan kan man sætte eleverne til at samarbejde i et breakout room i Teams omkring en app, der ligger på computerens desktop. Det kan man så bruge til mange andre slags apps. Man kan sige, at hvis appen alligevel ligger online, så er der gode muligheder for samarbejde. Det gælder Google Docs, det gælder også visse ting i Windows-regi. Men hvis nu at du har en app på din computer, som de ikke kan få adgang til via online, så er det en mulighed at bruge de her breakout rooms, hvor du så deler din skærm og overdrager styringen til nogle af eleverne, som bliver game masters, eller hvad man skal sige. Det er den ene ting. Den anden ting, jeg så vil sige noget om, det er, hvordan det her spil, eller den her app, jeg har udviklet, Rytme-app, hvordan det er en mulighed for, at eleverne kan samarbejde omkring at lære noget musik, noget om rytmer primært, imens de sammen skaffer sig adgang til næste niveau i spillet, kan man sige. Og at de hver især kan følge med i, hvor meget de bidrager med. Og den sidste del vil handle lidt om fremtidsmuligheder, mulige scenarier i videreudviklingen. Så du følger jo bare med der, hvor det giver mening for dig. Jeg vil starte med at tale lidt om, hvordan jeg bruger Teams til at sætte eleverne til at samarbejde. Jeg kommer ikke til at gennemgå de tekniske finesser, blandt andet fordi jeg ikke kan vise det, medmindre jeg har en gruppe elever, der sidder og er klar. Men jeg kan fortælle, at jeg laver breakout rooms til eleverne, og så har jeg det antal computere stående, som der er grupper. Og jeg har selvfølgelig lånt computere på min skole, og de computere, de står og bliver ikke brugt, fordi eleverne er derhjemme. Så jeg har faktisk 4 og 5 computere til rådighed. Og det er sådan, at jeg logger på på en hovedcomputer, hvor jeg opretter mødet i team, og derinde opretter jeg så også breakout rooms. Så logger jeg derefter på hver af de andre computere. Og på de andre computere, der går jeg så ind og besøger det breakout room, hvor, lad os sige, computer 1, så besøger jeg gruppe 1's
Breakout Room, og jeg deler så en app på den computer med dem. Og nu kommer der en vigtig detalje. En af de elever, mindst en af eleverne, skal have mulighed for at overtage styringen af det, jeg deler med dem. Og før de kan det, så skal de have downloadet Teams-appen. De kan ikke gøre det via browseren. Og mange elever går på browseren, og jeg forklarer dem, at du skal downloade appen, og det tager meget tid. Men der er simpelthen ting, de ikke kan på browseren. Så de skal have appen. Så kan man overdrage styringen af den, det, du deler på din computer gennem Teams. Og på den måde kan de samarbejde i en gruppe omkring den her app, du deler med dem. Så går jeg ind i computer 2, deler på den computer et program, der ligger på selve computeren, og overdrager styringen til en eller flere elever, og så fremdeles for hver gruppe. Og så er det jo sådan, det er smart, jeg kan have en computer stående, hvor jeg er inde i det rum, hvor gruppe 1 er. Jeg kan have en anden computer stående samtidig, hvor jeg også er inde i deres rum. Jeg skal selvfølgelig slukke for mikrofonen, sådan at gruppe 1 ikke bliver forstyrret af, hvad gruppe 2 laver. Men jeg kan gå rundt i mit hjem, og jeg kan gå fra den ene computer til den anden, ligesom om, at eleverne sad i et lokale ved hver sin gruppe borger og arbejdede. Og det vil sige, at jeg skal ikke ind og ud, og jeg skal ikke kalde på eleverne, jeg går bare rundt fra computer til computer. Godt. Det var sådan det her med at sætte eleverne i gang med at arbejde med et program, mens de arbejder i en gruppe, og jeg kan gå rundt og monitorere det. Man kan selvfølgelig også sætte eleverne til at arbejde i de her grupper med noget online, og så har man ikke behov for alle de computere. Men når det kommer til musik, så har jeg så ikke fundet noget svar på, hvad for nogle online muligheder ligger der for, at eleverne kan arbejde sammen, som gør, at de samarbejder omkring at lære noget musik. Så det næste, jeg nu vil vise, det er den her rytme-app, som jeg har udviklet. Og jeg kan bare kort sige, at jeg har udviklet den i et program, der hedder Max MSP, som er sådan noget, vi lærer, når vi går på konservatoriet. I hvert fald det Kongelige Danske Konservatorium, hvor jeg er uddannet komponist. Så det har vi lært at bruge. Og den app, det er simpelthen en app, hvor du kan programmere. Så du kan lave dit helt eget program, helt fra grunden. Men man behøver ikke at kunne kode. Men fair nok, det kræver meget tid at udvikle, og jeg har arbejdet meget med det, så det har jeg styr på. Jeg har udviklet den her app, som jeg kalder Rytme-app, og jeg har videreudviklet den til, at den kan også, at eleverne kan samarbejde. At de kan få deres egen lille profil inde i appen, og det vil jeg vise nu. Den første skærm, som de kommer ind på, det er her, hvor de kan give deres team et navn. Nu er det sådan, at den her app skaber et tilfældigt navn, som er sat sammen af nogle forskellige ord. Der står så grøn egern bagryg, og de kan jo så kalde sig noget andet ved at klikke her på team og navn. Og så kan de for eksempel kalde sig team de seje sild, eller sådan noget. Seje sild. Ja, lad os bare sige det, et eller andet. Så har de kaldt sig selv noget nyt, og så er det at de kan tilmelde sig som medlemmer af det her team. Og så snakker de jo sammen, hvem vil godt have orange? Jamen det vil jeg godt. Så er det så Peter, der bliver orange. Og når han så klikker her, så kommer der en lille kendingsmelodi. Det er sådan, at jeg har fundet ud af, at normalt så kan eleverne godt lide at have en avatar. Her er det så en lydavatar. Jeg kommer tilbage lidt senere til, hvad det betyder. Her kan jeg slette medlemmer, hvis nu en dropper ud af det spillet eller et eller andet. Og så gør man bare på den her måde. Nu melder vi lige nogle andre mennesker til. Lad os tage Britta her. Det er et meget almindeligt navn jo. Og Ole. Og så tager vi lige Hans. Og så trykker man her til menu, når man er færdig. Nu er vi så kommet ind i menuen, og ind i menuen er der forskellige apps. Man kan spille forskellige baner, kan man sige. Den første bane, der er tilgængelig, den hedder Get Rytmer. Men I kan se, der er nogen, der er sløret her. Og for at komme til for eksempel den hedder Læs Rytmer, jamen, så skal man først have tjent nogle point.
Så nu kigger vi lige på den, der hedder Gæt rytmer. Og den ser således ud her. Som I kan se heroppe, så står der, hvis tur det er. Og så er der en lille indikator heroppe, der kommer til at vise, når den enkelte spiller har løst opgaven. Den her opgave går ud på, at man lytter til en rytme, og så skal man se, om man tre mulige svar, og man skal så vælge det rigtige. Så det er en form for rytmediktat. Så man klikker her. Så som I hørte først, så var det faktisk Peters kendingsmelodi, der kom, og så står der, det er Peters tur. Og Peter har så særlig opmærksomt lyttet, fordi nu skal han beslutte sig for, hvilken af disse tre rytmer var det, han hørte. Peter klikker så selvfølgelig på etteren heroppe, hvorved han tjener 15 point. Og som I kan se heroppe, så er den orange indikator, som er Peters, den viser, at han er den, der har tjent alle pengene, alle pointene til den, i den her, det her team. Men alle pengene eller pointene, dem deles teamet om. Det er deres fælles pulje. Så på den måde skal de både samarbejde og lidt konkurrere, kan man sige. I hvert fald så får man at se, hvor meget man selv har ydet til fællesskabet. Nu går vi videre, og så kommer vi til at høre den næste deltagers kendingsmelodi, og så den næste deltagers tur til at lytte særlig opmærksom efter. Og det er så Britas tur, og hun skal så gætte, om det er den første, anden eller tredje. Og Brita er selvfølgelig super skarp og gætter på den første. Hun tjener derved 15 point til teamet. Nu er det sådan herover, at man kan også vælge at arbejde med et traditionelt nodebillede. Man kan vælge de to måder at repræsentere rytmen som krydser eller som et gammeldags nodebillede. Hvis man gør det, så vinder man så 50% ekstra. Det er sådan en måde at få eleverne til at se, at det kan betale sig at prøve at gå lidt videre i forhold til at arbejde med rytmer. Men nu prøver vi at se, nu kommer der en lille kendingsmelodi og en ny deltager toner frem. Og Ole, han har øvet sig rigtig meget på det her, og så kunne han faktisk godt høre, at det var rytme nummer 1. Han vinder så, som jeg har set, 20 point til teamet. Og vi tager den næste med her. Hans er også selvfølgelig super skarp og gætter rigtigt. Og så fremdeles, så kan de køre videre her, når de er færdige med, og når de har tjent point nok, så kan de gå tilbage til menuen og lige tjekke, om de har råd til at gå videre til næste bane. Men min pointe er ikke nu at gennemgå alle de her baner i den her app. Min pointe er sådan set bare at sige, at på den her måde, så har det været muligt at sætte eleverne til at samarbejde, imens de løser nogle forskellige opgaver. Der er andre baner i det her spil. Næste bane er, når de sådan har mestret det her med at gætte rytmerne. Jamen, så kommer de ind og skal lave en rytmediktat, hvor de selv skal sætte krydserne. Så de hører en rytme, og så skal de selv klikke der, hvor rytmen passer. Og nummer 3 er så, at de hører et instrument, og de ser en liste af instrumenter, ikoner for instrumenter. Og så skal de så gætte, hvad for et instrument de hører. Og det kan man sige, i første omgang er det måske meget nemt at skelne imellem trompet, klarinet og fløjte osv. Men når de så har lykkes med det og har klaret det godt, så kommer niveau 2, hvor de hører to instrumenter på samme tid, som er repræsenteret med hver sin rytme. Og på den måde skal de så skelne imellem de forskellige rytmer og de forskellige instrumenter. Og når de har klaret det, kommer der tre instrumenter på en gang. Og det kan faktisk godt lade sig gøre for eleverne. Og så er der også en bane, hvor de skal spille rytme. Så de ser en rytme repræsenteret med krydser. De hører en, der bliver talt for, og så skal de trykke på nogle taster, præcis på det slag, hvor der sidder et kryds. Og der kan man sige, at det er en stor udfordring at gøre via online, fordi der lagger det helt vildt meget. Så den bane fungerer simpelthen desværre ikke for nuværende.
Den fungerer, når man sidder med computeren, men når man går via online, så fungerer det ikke. Der skal man selv sidde ved den computer, hvor appen bliver afviklet. Den sidste bane er en kreativ bane, hvor de kan sidde og lave deres egne små rytmekompositioner. Og der er det så, at de i de andre baner tjener points til at købe forskellige instrumenter. Og det her med at købe ting, det har jeg bygget ind i spillet, fordi det er en måde at tydeliggøre, at det handler om at kunne mestre nogle forskellige niveauer, før man går til det næste niveau. Så det er den måde at vise, at når du er i stand til at skelne imellem forskellige instrumenter, jamen så kan du faktisk også begynde at komponere med de her forskellige instrumenter, for eksempel. Men hvis ikke du kan kende forskel på en klarinet og en fløjte, jamen så er det måske ikke så meningsfuldt, at du sidder og arbejder med og komponerer med det. Det er tanken i hvert fald. Det sidste, jeg gerne vil komme ind på, det er sådan lidt om perspektiverne. Der er to niveauer i det her. Det første niveau er sådan, hvad der er muligt at gøre, når tiden tillader det, i forhold til den her måde at arbejde på. Altså, hvor jeg udvikler videre på appen, og den kan afvikles på en computer, eventuelt via Teams, sådan at elever kan samarbejde. Og det næste niveau, det er sådan, hvor man kan tale om et online-univers, hvor man kan logge ind og have en brugerprofil, og man kan samarbejde og sådan nogle ting. Niveau 2, det har en hel del forskellige implikationer. Og der er, for nuværende har jeg ikke midlerne eller altså kender ikke til, hvordan det kan lade sig gøre. Jeg tror, det er en større omgang. Der skal man have en server og alle de der ting. Så lige nu, der er niveau 1, det der er tilgængeligt. Og på det niveau, der er noget af det, jeg gerne vil gøre, og det kan lade sig gøre, det er muligt. Det er, at når du har en brugerprofil, og du går ud og løser nogle opgaver, jamen så kan du faktisk, så er der en, så bliver det registreret, hvordan det går. Sådan at du kan se, her har du dine styrker, og her er der noget, du skal udvikle videre på. Sådan at det hele tiden er meget tydeligt, jamen, hvor er det, du har brug for at udvikle dig. Og der kan man sige, at jeg gerne vil tænke ind, at man dels kan man have adgang til at gå videre til de næste niveauer inden for den færdighed, når man har mestret de første niveauer, sådan at det hele tiden er progressivt. Og dels også at arbejde videre med det her idé om en lydavatar. Og lige om et øjeblik, så vil jeg vise dig, hvordan jeg indtil videre har arbejdet med det, jeg så har kaldt en lydavatar. Men før jeg gør det, vil jeg blot tilføje, at det, som er kernetanken i det her, er, at man arbejder hele tiden med zonen for nærmeste udvikling. Det vil sige, at der er mange apps, som er til rådighed for børn, hvor de kan sidde og lege med lyde. Der findes nogle online sequencers, hvor de kan sætte en masse lyde sammen. 16 spor, og det hele ned til 32 dele. Og der er det bare, at det bliver temmelig random, hvad de får ud af det, hvis ikke de har forudsætningerne. Derfor vil jeg hele tiden sætte rammerne op, sådan at det, som er muligt for eleven, er noget, som eleven har overblikket over. Sådan at det er tydeligt for eleven, hvad der faktisk foregår. Så hele tiden arbejde progressivt. Og det, jeg gerne vil som en videreudvikling, det er at arbejde mere psykometrisk. Det vil sige, at når du har løst en opgave, så er den næste opgave, du får, tilpasset. Lad os sige, at der er 10 niveauer af sværhedsgrader inden for en færdighed. Det kunne være for eksempel at lytte til en rytme, og så identificere den blandt tre eller et antal mulige. Det er sådan lidt en, hvad kan man kalde det? Ja, det svarer til det, vi kalder multiple choice. Det vil sige, du hører noget, og så skal du så se blandt tre mulige svar, hvad for et af de tre, der er det rigtige. Det er klart, at hvis du nu siger 4 eller 5 mulige svar, så bliver det mere kompliceret. Hvis du nu bruger nodebillede, altså nodeskrift i stedet for krydser, så bliver det også mere, og så videre, så videre. Du kan også avancere rytmen, du kan lave 16. dele og trioler. Altså, så kan man sådan set arbejde fra et super basalt niveau til et super komplekst niveau. Men det der med, at man opdeler det i forskellige sværhedsgrader, og hvis du løser en opgave på sværhedsgrad 4, jamen så er det næste opgave, du får på det samme niveau eller højere. Hvis du nu ikke løser den, så får du på samme niveau eller lavere. Så når man hele tiden bliver udfordret der, hvor man står.
sådan at det hele tiden arbejder med zonen for nærmeste udvikling. Nu har jeg lovet, at jeg vil vise jer lidt om det her med lydavatar, så nu skal I bare kigge med her. Godt, vi var jo derinde, hvor vi kunne tilmelde vores medlemmer, og vi kan også slette dem igen. Men så var der et lille ikon her, som når man klikker på det, så kommer man så ind i den her deltagers lydavatar, hvor man kan redigere på lydavataren. Og det ser sådan her ud. Nu skal jeg lige finde en gang. Godt. Herinde kan du se en menu, hvor du kan arbejde med elevens, hvor eleven selv kan arbejde med sin lydavatar. Her kan man høre den. Så kan man indstille på hastigheden. Herinde kan man ændre på tonehøjderne. Og man kan lege lidt med det. Og herop har vi en god gammeldags FM-synt, for dem der kender til det. Men, og nu bliver det lidt teknisk, men her har vi nogle forskellige bølgeformer, som er repræsenteret herude. Og vi har sinusbølger, vi har square, og vi har triangle wave, og vi har sawtooth wave. Og jeg ved faktisk ikke, om de hedder, hvad de hedder på dansk egentlig. Og der har vi, her har vi selve grundlyden, og heroppe har vi en frequency modulation af den. Nu bliver det lidt teknisk for nogen, men sådan er det. Det vil sige, her har vi en sinusbølge, som nu bliver moduleret af en trekantsbølge. Og vi kan se repræsenteret her, og herover ved vores robot, der har vi, hvordan kombinationen af de to bølger ser ud. Så der er en lille smule, det var en app, jeg udviklede på, men nu bliver den så bare brugt til en lydavatar. Og så kan vi sådan set ændre på, og så videre. Vi har forskellige ting at lege med her. Vi kan også ændre på forholdet mellem de to. Så heroppe, der kan du angive en brøkforhold, et forholdstal imellem den øverste, altså modulationen af den her, som er carrier wave. Ikke? Og det vil sige forholdet 5-6. Det vil sige, at nu er tonehøjden på modulationen, den er 5/6 af tonehøjden på carrier her, og den kan jo så ændres op til 12, og ja, så kan vi høre. Godt, så herinde kan den enkelte deltager ændre på sin lydavatar, eller sin kendingsmelodi. Så det er min tanke, at på sigt skal det være sådan, at den her lydavatar, der får man flere og flere muligheder, alt efter hvilke dele af de musikalske færdigheder, man når at få mestret. Sådan at typisk er sådan en avatar, det er jo sådan en, hvor du får en mærkelig hat, eller et overskæg, eller et eller andet fjollet. Men her er avataren så, at du får flere og flere muligheder for at raffinere din lille jingle. Sådan at når du spiller, og du deltager med de andre, så når det er din tur, så kan man ligesom høre, og ikke se, men høre, hvad du er i stand til. Lige nu har de bare fri adgang til at lege med det her, men på sigt vil jeg arbejde på, at når du har mestret den og den færdighed til det og det niveau, så har du mulighed for at ændre på de og de parametre i din lydavatar. Godt, men det var egentlig, hvad jeg har brug for at sige for nu, og jeg vil egentlig bare afslutte med at sige, at den her app er gratis, og det vil den forblive med at være, i hvert fald kan man sige, indtil der kommer måske en eller anden form for kommerciel spiller på banen. Den er mulig at downloade, og jeg lægger et link ned i bunden, og den kan afvikles på en Windows-computer, og det vil være fantastisk, hvis du har lyst til at prøve at downloade den og prøve at lege med den, og se, om det er noget, du synes giver mening, og så er jeg så frisk, som man kan blive på at samarbejde omkring at udvikle videre på de her ting. Så du er velkommen til at kommentere nedenunder og dele og alt det der. Så mere siger tak for nu, og jeg håber, at det har været til inspiration. Og ja, vi må jo kæmpe videre med det her corona,
at finde nogle gode løsninger. Jeg tænker faktisk, at vi lærer enormt meget af det, også på den måde, at vi tager det med os videre, til når vi forhåbentlig kommer tilbage til mere normale tilstande. Jeg takker af for nu. Hej hej.